Alt i den fysiske materie er lovbundet og logisk. Den danske forfatter Martinus mener, at der også findes love og regelsæt for tænkningen og den psykiske materie. Han levede fra 1890 til 1981, og hans åndsvidenskabelige værker er i dag kendt af mange i både ind- og udland. Martinus var fra Vendsyssel. Han havde aldrig studeret, men efter en stærk mental oplevelse brugte han resten af sin tilværelse til at beskrive livets naturlove. Hans kosmiske åndsvidenskabelige analyser viser, at alt er såre godt. Viden om psykiske og åndelige naturlove vil efterhånden gøre det muligt for det jordiske menneske at beherske psyken og mentaliteten, så der kan komme et fredens og kærlighedens paradis på jorden. Martinus kalder lovene, der behersker det fysiske og det åndelige univers, kosmologi. Læren om det lovbundne og velordnede univers, modsætning til kaos og tilfældighed. Martinus har nedskrevet sine analyser på mere end 6.000 sider. Nogle af hans bøger er oversat til mange sprog. Han begyndte at skrive, da han var 30 år, efter at have fået en stærk mental oplevelse. Den gav ham evnen til at give en fuldkommen logisk beskrivelse af livsmysteriet. Selv siger han, de enkelte menneskers udvikling vil komme til at bestå i, at de gradvist vil frigøre sig fra deres politiske og religiøse afhængighed, og at de mere og mere kommer til at bygge deres psyke eller bevidsthed op på basis af indsigt, viden og selvoplevelse. Hertil kræves en ny videnskab. En videnskab om universets åndelige virkelighed. Et nyt verdensbillede, der viser de enkelte detaljers vekselvirkning med helheden. Naturligvis vil der være mennesker, der gør denne åndsvidenskab til en ny religion. Men det viser blot, at de endnu ikke har haft evne til at forstå den. Jeg ønsker ikke med mine kosmiske analyser at være en autoritet, som folk skal tro på. Den enkelte åndsforsker, som fatter interesse for de kosmiske analyser, må nøje efterprøve og studere mit livsværk. Martinus' eget liv begyndte i beskedne omgivelser. På 100-årsdagen for Martinus Thomsens fødsel indviedes et museum midt i Vendsyssel. Martinus' barndomshjem er nu restaureret, genopført som det så ud i 1890. Et beskedent hus med stald og beboelse i samme bygning. Martinus blev født den 11. august 1890. Huset var dengang fattigt og ensomt beliggende. I dag er byen rykket nærmere. Martinus' mor var ugift. Hun var husbestyrerinde på Christians Hede hos godsejer Lars Larsen. Straks efter fødslen blev drengen overladt til morbroren og hans kone her i huset Moskildvad. Ingen af plejeforældrene kunne læse eller skrive, men Martinus fik en god opdragelse. De tog sig af ham som deres egen. Vi ved ikke meget om Martinus' barndom, da der ikke er bevaret særlig meget fra den tid. Men senere i 1963 beretter Martinus selv om nogle episoder fra sin barndom her i Moskildvad. En søndag var han med sin plejefar ude at gå langs med bækken. Denne grøft, den var ikke ret stor, men jeg var jo heller ikke mere end 5-6 år. Jeg var måske ikke engang 6. Jeg hoppede over, og jeg kunne altså hoppe over frem og tilbage, så pludselig blev det sort. Så blev jeg grebet op, så var jeg faldet ned i den.
Og jeg har fået noget meget fint tøj på med blanke knapper, og jeg var så elegant. Og så stod jeg ud med tørreplader, jeg hele ansigt. Så da jeg kom hjem til min vejmor, så blev hun jo meget, for jeg har derfor at kløe. Men har jeg nu været drogen, så er man ikke ulykkelig. Når fluerne de samlede på bordet, der var noget levende eller sådan lidt dråber, og de var ved at drukne i. Så jeg sagde, slå dem ihjel, sagde hun. Slå dem ihjel? Nej, det kan man da ikke. Jo, siger det, de er der skadedyr, det skal man slå dem ihjel. Ja, men altså det kan vi da ikke. Hvis nu, så kan jeg da ikke vente, hvor herre skal redde mig, hvis jeg er ved at drukne. Jeg er jo et slags herre for drukne. Når jeg kan redde fluen, så må jeg da gøre det. Ja, du er tos. Ja, hun tænkte jo over det, men alligevel, det var jo unormalt for hende. Syv år gammel begyndte Martinus sin skolegang i Sindal Stationsskole. Her fik han den allernødvendigste undervisning. 2 gange 3 timer hver uge om sommeren og lidt mere om vinteren. Der var cirka et kvarters gang ind til stationsbyen Sindal. Byen voksede op omkring stationsbygningen, da jernbanen mellem Hjørring og Frederikshavn blev anlagt. Martinus holdt meget af sin skoletid. Især undervisningen i bibelshistorie. De gamle beretninger tiltalte hans følsomme sind. Men det var ikke alt i den kristne lærdom, han kunne gå ind for. Og så gik han jo der og forklarede der om Bibelen. Og så kom han ind på, ja, det var jo forfærdeligt, hvis man et par mennesker de fik et barn. Og det døde, inden det blev døbt, så var det jo lige det helvede. Så han, og det tænkte, det var da forfærdeligt. Det kan det. Så kommer man ind på, at det var, ja. Og så er det uægte børn, der er altid en forbandelse. Og dem, de er jo aldrig til noget. Og han tænkte, det kan ikke passe. Nu her, han kan ikke være, han er ikke været på mig. Jeg kan da ikke nu vide, hvor dem jeg ikke nu er. Det må da være skrækket, at jeg skulle være forbandet, fordi jeg var født på den måde. At mine forældre, de er altså ikke var gift. Martinus var spinkel allerede fra fødslen. Alligevel ville han i lære som smed. Arbejdet var dog for hårdt for ham, så efter en måneds tid fik han plads hos en gårdejer. Her blev han sommeren ud. Fra da af og til Martinus blev 18 år, var han rygterdreng på gården i omegnen. Sidst hos sognefoden i Sindal, hvor han var i 2 år. Det var jo lige et privat mageri, og det så meget pænt ud, når man sådan så på det. Men der var ingenting, der var en regulator eller noget op, og kælden var alt for lille, så den blev lagt væk på sikkerhedsventilen over dampkæden. Og maskinens regulator, den duede ikke, det er de her kugler, de nok sagde, der render rundt. Når en rem sprang af, så det er en rem, og så rendte maskinen altså løb, så man skønne sig at lukke for damp. Der kom en dag, fabriksinspektøren. Men han, der var vi jo færdige, maskinerne stod stille. Han kunne ikke se, at der ingen regulator var. Der var nok en regulator, men der var kun det pynt. Og så var der, jo. Og der, når vi så kørte, så for at få spænding nok, så må vi lægge en vægt på sikkerhedsventilen på dampkælen, så der var også spændende. Man kunne da ikke ryge luften, for noget det skulle være. Åh, det var skrækkeligt. Så den aften, før jeg skulle sådan der, jeg har fået lavet hotelværelse der hele, så skulle jeg jo ud og gå og strøge, og jeg har jo det her med rådhusklokken, de minder mig den dag i dag om den nat der. Jeg synes sikkert liv og sikkert butikker, sikkert mennesker. Jeg synes, det var et kolossalt liv. Jeg har jo aldrig set en købstad rigtig, uover de her små Hjørring og Horsens og sådan noget. Martinus kom til marinen, og det på trods af, at han var udpræget pacifist. Han gjorde tjeneste på en af de nye torpedobåde, og var glad for livet til søs. Han var som uddannet mejerist indskrevet som fyrbøder, men blev snart udset til at være oppasser hos maskinchefen.
Der var dengang ingen muligheder for at være militærnægter. Men i det meste af sin soldatertid var Martinus ikke under kommando, og han kom aldrig til at bære våben. Kort tid efter brød den første verdenskrig ud. Men i 1913 havde mange, også fremtrædende politikere, den opfattelse, at menneskene nu er blevet alt for højt udviklet til at føre krig. Efter militærtiden har Martinus forskellige slags arbejde, som vægter, som postbud, og han er i nogle år ansat på mejeriselskabet Enighedens kontor. Efterhånden var der noget, der gærede dybt i hans sind, men hvad det var, forstod han ikke. Til sin undren følte han, at den lyst, som alle hans venner havde til at gifte sig og stifte hjem, ikke eksisterede i hans bevidsthed. Martinus kunne godt tænke sig at blive missionær, men var klar over, at det ikke kunne lade sig gøre. For som han selv sagde, jeg tror jo ikke på det evige helvede. Hans opfattelse af gudsbegrebet var alt for afvigende fra den dogmatiske kristendom. Så træffer han Lars Nibelvang, et meget teosofisk og filosofisk interesseret menneske. Deres møde fører indirekte til, at Martinus i marts 1921 har den dybtgående åndelige oplevelse, som ændrer hans liv totalt og sætter ham i stand til at skrive sit livsværk om Martinus' kosmologi. Et værk, der siden har gjort hans navn kendt i flere lande. Så kom jeg en dag ud til denne mand. Han var en mand, der han var ikke tilhænger af noget teosofisk samfund eller antroposofisk, men han havde læst alverdens filosofi. Og så lyttede jeg jo meget til ham, og jeg fik denne bog med hjem. Jeg har jo en vældig længsel efter at få noget mere viden. Og jeg læste denne bog og kom til et sted, hvor det stod, at man kunne meditere. Det vil altså sige, at man kunne sætte sig i en stol, mærkeligt, og man kunne tage bind for øjnene, så kunne man bedre koncentrere sig. Så ser jeg pludselig en gipsfigur. Det var Torvaldsens figurer, derfor Christian han står her og siger, kommer til mig. Forsvandt min organisme, værelse, hus, alt. Jeg sad kun i nogle gyldne stråler, og jeg følte det her kolossalt tryk på min bevidsthed. Nu ville det jo ikke have betydet så meget, at jeg havde oplevet sådan ting, hvis ikke jeg bagefter opdagede. Og når jeg tænkte på noget, et eller andet problem, højere problem, så kom løsningen. Så kom facit. Det blev lys levende for mig. I årene efter denne stærke mentale oplevelse begynder Martinus at skrive. Han oplever det som at have et ocean af viden at øse af. Hver gang han kom ud for et spørgsmål eller et problem, meldte svaret sig omgående. For Martinus var det, han skrev, gammel viden. Og efterhånden blev han klar over, at denne viden ikke havde nogen grænser. Men vanskeligt var det, for han havde ingen rutine i at formulere sig. Og nu skulle han skrive om komplicerede sammenhænge og lave dybsindige analyser. Der gik lang tid, før Martinus for alvor begyndte at skrive. Ja, faktisk begyndte han med at tegne.
Han var klar over, at det var nødvendigt at give disse tanker et synligt udtryk. Derfor tegnede han en lang række symbolske illustrationer, der viste hele verdensbilledet, evigheden og uendeligheden. Martinus var klar over, at det moderne, intelligente menneske ville have stor fordel af at kunne støtte sig til symboler og andre illustrationer. Derfor oversatte han på denne måde de åndsvidenskabelige sammenhænge og gjorde dem synlige og tilgængelige. Ikke har lagt troen på det gode, netop fordi de selv er blevet udviklet i human retning. Derfor findes der også... I 1930 holdt Martinus sit første offentlige foredrag for mere end 200 mennesker. Det var i Forhåbningsholms Allé nummer 11 på Frederiksberg. Han var nervøs og genert, da han gik på talerstolen. Men efter nogle minutter lagde han sit manuskript og holdt tilhørende i ånde i næsten 2 timer. Snart blev der flere interesserede i Martinus' tanker om kosmologien. En af dem, Bernhard Løb, var i 1928 introduceret for Martinus. Han var forhenværende fabrikant og nu leder af Antroposofisk Samfund. Løb blev en af Martinus' mest trofaste og hjælpsomme venner i disse ret vanskelige år. Martinus fik snart stor erfaring i at formulere sig, og han fik efterhånden udført de kosmologiske principper og love i klare og anskuelige symboler. I 1928 begyndte han at skrive på Livets Bog. Første bind udkom i 1932. Bernhard Løb bekostede udgivelsen. De 345 sider og 8 farvetrykte symboler udgør kun indledningen til hovedværket. Martinus modtog mange breve. De skulle besvares, og en dag foreslog Bernhard Løb, at Martinus skulle have en medarbejder. En ung mand, Erik Gerner Larsson, blev Martinus' første medhjælper. Han var gartneruddannet, men blev hurtigt interesseret i kosmologien og var snart med til at oprette studiekredse og holde foredrag landet over. I 1933 udkom så det første nummer af bladet Kosmos, der i dag udgives på 5 sprog. Ja, Martinus Center har jo udviklet sig til en undervisningsinstitution, hvor der ikke alene er foredrag i selve sommertiden, men hvor der også er kurser både om foråret og om efteråret. Og centrets historie går jo helt tilbage til 1934. Der havde Martinus og hans medarbejdere et institut i København, hvor man kunne undervise i vintertiden. Men man savnede et sted, hvor man kunne samles i sommertiden. Så en dag kommer en af Martinus' venner med en lille annonce, hvor man kunne købe et areal op ved Klint ved Nykøbing Sjælland for 5 øre per kvadrat alen. Og man tog op og så på det en grundlovsdag i 1934, og man blev enige om, at det var stedet, hvor man skulle oprette et center. Så allerede i løbet af vinteren og foråret byggede man 7 sommerhuse, og der var ikke nogen egentlig undervisning. Man sad foran husen eller inde i husene og talte om disse her ting. Og Gerner Larsson og Martinus fortalte altså om disse kosmiske analyser. Men det udviklede sig jo sådan, at der blev behov for en egentlig foredragssal. Så i 1937 byggede man den første lille foredragssal, hvor der var plads til 80-20 mennesker. Og det har jo udviklet sig efterhånden, sådan at man måtte bygge en større foredragssal. Og det var i slutningen af 40'erne, og i begyndelsen af 1960'erne byggede man så den nye foredragssal, som vi har nu. Og Martinus havde jo så i form af dette center et samlingssted, hvor man kunne undervise. Men han fandt også, at man måtte have et samlingsmærke. Og dette samlingsmærke, det blev et flag, som Martinus selv tegnede, og som kom til at bestå af regnbuens farver, som så symboliserede disse grundenergier,
disse tankeenergier, hvoraf hele universet er bygget op. Og Martinus tegnede midt på dette flag, tegnede han symbolet for det levende væsen, og det skulle jo så vise, at der bag al skabelse i universet eksisterer et levende væsen. Så symbolet kom i virkeligheden til at vise hele universets symbolik. Det var ikke Martinus' tanke, der alene skulle veje over Klint, men at det skulle komme til at veje over alle steder og centre rundt omkring i verden, hvor der ville blive undervist i Martinus kosmiske analyser. Man kunne kalde Martinus kosmologi for en udviklingslærer, da begrebet udvikling går som en rød tråd gennem hele hans tankeverden. Men den er meget mere end den kendte biologiske evolutionslærer. For de fleste mennesker er dette teori, men for Martinus var det selvoplevet virkelighed. Martinus havde ingen ønsker om at skabe en ny trosretning, men han skabte grundlag for udvikling og forskning for dem, som måtte ønske det. Dette symbol betegner Martinus selv som sit hovedsymbol. For Martinus er alt liv evigt, det har altid eksisteret, og der eksisterer intet andet end liv. Døden er blot en tænkt modsætning til livet. Symbolet viser blandt meget andet den udviklingscyklus, hvor igennem alt liv, alle levende væsener, passerer under deres evige vandring gennem forskellige, stadig højere udviklingszoner. Fra vores liv her på jorden er vi helt fortrolige med tre udviklingszoner. Mineralriget, planteriget og dyreriget. Martinus fremhæver, at udviklingen er en evig proces, der bringer os frem til bestandigt højere livsformer. Alt er levende, alt liv er evigt, og alle levende væsener udvikler sig fra liv til liv, til stadig mere fuldkomne tilstande. De tredelte figurer symboliserer et levende væsen. Felterne fremtræder i dimensioner af stadig stigende størrelse. Det udtrykker væsenernes udvikling fra mindre fuldkomne til stadig mere fuldkomne tilværelsesformer. Vil man forstå disse tanker, er det nødvendigt at kunne overskue nogle umådelige tidsrum. Og det kan være særdeles vanskeligt. Men alligevel, når vi med hjælp fra de kendte videnskaber ser på udviklingen her på kloden, begynder vi at fornemme den logiske realitet i dette nye verdensbillede. Kloden blev til for milliarder af år siden som en glødende ildkugle. Og efterhånden som afkølingen skred frem, fremstod der på denne kugle af mineralsk materie nogle primitive plantelivsformer. Planterne udvikler sig gennem årmillioner til stadig mere avancerede former, og på et tidspunkt indtræder de animalske livsformer på klodens arena. Det dræbende princip opstår. I dyreverdenen er det en nødvendighed at dræbe og blive dræbt. Men de dyriske livsformer udvikler sig også til bestandigt højere former for liv. Mennesket er således det foreløbige resultat af udviklingen. Men er det logisk, at udviklingen skal standse her? Er det utænkeligt at forestille sig en fortsættelse? Martinus betragter det jordiske menneske som en del af dyreriet. Mennesket befinder sig endnu i det dræbende principsområde. Men der er endnu nogle forhindringer, der skal overvindes, før vi når en verden, hvor det dræbende princip ophører. Det Martinus kalder det rigtige menneskerige, hvor vold og drab er en umulighed. Til trøst for dem, som lider ondt, husk på, at just i det sekund, hvor mørket når sit vendepunkt, er sorgen ved sit endepunkt. Og livets ældste bud fornyes. Bliv lys. Når et levende væsen har passeret gennem de fysiske tilværelsesplaner, mineralriget, planteriget,
dyreriget og det rigtige menneskerige, fortsætter det gennem åndelige verdener, som Martinus har givet navnene visdomsriget og den guddommelige verden. Her når udviklingen et foreløbigt højdepunkt, og en ny cyklus begynder. En sådan udviklingscyklus omfatter naturligvis umådelige tidsepoker. Den nye cyklus er ikke en gentagelse af den foregående, men ifølge loven om sult og mættelse bliver væsenet mæt af livet i de åndelige verdener, vender igen tilbage til den fysiske verden og vikler sig igen ind i materien. Det levende væsen begynder på en ny vandring gennem mineral-, plante- og dyreriget, men denne gang i en højere udviklingsspiral. Livet går altså evigt gennem de seks riger, ikke i en cirkel, men i stadig større og større spiraler. Det betyder, at vi på et hvilket som helst tidspunkt befinder os på det allerhøjeste stadie i vores udvikling. Udviklingen kan kun gå fremad, også selvom det lokalt set under tiden kan se deprimerende ud. Martinus fortæller, at udviklingen er erfaringsdannelse. Hver gang vi har oplevet noget, har vi udviklet os. Og de erfaringer, vi gør, fører vi med os fra liv til liv ved hjælp af talentkærlighed. De ulykkelige tilstande, mange oplever, forklares ikke som noget ondt eller djævelsk. De smertefulde oplevelser er i virkeligheden et ubehageligt gode, og de skyldes uvidenhed. Man oplever ikke mere ubehag, end det absolut nødvendige. Når vi ikke mere kan nænde at gøre andre ondt, er vi selv beskyttet. Figuren med trekanten viser det levende væsen, og rækken af orange felter symboliserer efterfølgende liv på det fysiske plan. Det onde eller gode, vi gør, er energibølger, vi sender ud. Og disse energibølger vender før eller senere tilbage til os selv, enten i dette eller i et kommende liv. Øverst ser vi energibølger eller skæbnebuer, der viser den skæbnemæssige sammenhæng mellem flere liv. Disse skæbnebuer danner et tilsyneladende uophørligt mønster. Heldigvis er dette ikke tilfældet. Det gule flammehav skal vise den voksende humane evne. Vi ser igen en række fysiske liv, og hvordan energibølger sendes ud og igen modtages. Den voksende humane evne bevirker en gradvis større beskyttelse mod fortidens ubehagelige skæbnedannelser. Alle ved vi i dag besked om verdensaltets lovmæssighed, et urværk nøjagtigt og vældigt. Samtidig lægger vi ikke skjul på, at mennesket just er det eneste hjul, der bevæger sig ganske tilfældigt. Og da menneskene kun er bevidst i det ene liv, det nuværende liv, de lever, og så har de jo ikke ret meget en udsigt over dette vældige panorama. Men de må jo se, de må jo lære at forstå, at de selv er evige, at det liv, de nu har, det er ikke begyndelsen. Hvis det var begyndelsen, så var der ikke det mindste retfærdighed til i verden. Så var alting fuldstændig ødelæggende, saboterende. Det var det eneste ideal, der ville være, det var jo så, at man netop blev så overlevet til at dræbe og myrde, som det ser ud til, at menneskene i den grad jo stræber efter. Men nu er det engang ikke således. Vi kan jo se på menneskeheden, at den er anderledes i dag end for 1000 år siden. Hos Martinus er reinkarnationsprincippet meget klart beskrevet. Det er en jævn fremadskridende udvikling, liv efter liv, og indgår som en uundgåelig og naturlig del af den store kosmiske helhed. Vi må selv tage konsekvenserne af alle vores handlinger. Så vi er i sidste instans selv årsagen til alt, hvad vi møder i livet af lykke og glæde, lidelse og sorg. Denne udvikling kan også yderligere blive understreget og blive det kendt skærning derigennem, at denne forfærdelige lidelse, som menneskenes dyriske tendenser bevirker, den skaber en ny evne i mennesket, nemlig den humane evne. Intelligensen, som de har fået udviklet, og på hvilket den tekniske udvikling er baseret, den har ikke noget med følelser at gøre. Menneskene bliver jo ikke følelsesmæssige, fordi de er meget intelligente. Derimod, så længe de har de dyriske tendenser, så benytter de denne intelligens til at blive de andre overlegne, til at hæve sig, til at få magt,
og besiddelse, og det at kunne undertrykke andre. Men derfor skal der en anden evne til. Denne anden evne kan ikke vokse på samme måde som intelligensen. Den kunne kun komme til, den kan kun udvikles af de erfaringer, som menneskene gør igennem lidelserne, igennem sygdommene, igennem alle disse, alt det onde, de har gjort imod deres næste. Ingen er altså martyr. Ingen lider uforskyldt. Og vi kommer først fri af vores lidelser, når vi ikke længere kan nænde at gøre andre væsener fortræd. Denne livets lov kan forekomme hård, men er udtryk for den allerhøjeste kærlighed. Som alt andet i livet, har lidelsen en mening, og er beregnet på at skulle befordre vores udvikling. For Martinus eksisterer der intet ondt i absolut forstand. I virkeligheden er alt i sit slutfacit såre godt. Det, som vi kalder ondt, udtrykker han som det ubehagelige gode. Karma er ikke en straf, men livets pædagogik. Når vi engang har lært vores lektie i livets skole, så er vores humanitet blevet så udviklet, at vi ikke mere kan nænde at gøre et andet væsen ondt. Der er vi befriet for lidelse. Der har vi en kosmisk beskyttelse. Når vi når så langt, er vi uimodtagelige for tilbagekomsten af virkningerne af tidligere udløste onde handlinger. En forklaring på begreberne tilgivelse og syndsforladelse. Martinus kalder disse principper naturlove. De er lige så uomgængelige som tyngdeloven. Et menneske kommer ikke videre i sin udvikling med rigdom, position og indflydelse. Kun ved udvikling af tolerance, humanitet og næstekærlighed. Verdensaltet er bygget op af seks grundenergier. Alle seks energier er altid til stede i varierende kombinationer i de seks forskellige tilværelsesplaner. Udviklingen foregår til stadighed gennem mineralriget, planteriget, dyreriget, det rigtige menneskerige og videre op gennem de åndelige verdener. Ser vi for eksempel på planteriget, kan vi se, at alle seks energier har indflydelse i større eller mindre grad. To af energierne er i tiltagende, to er i aftagende, og en, nemlig intelligensen, er latent. Instinktenergien kulminerer her og er den dominerende livsfaktor i planternes verden. Hos planterne styres livsfunktionerne instinktivt eller automatisk. Planterne har absolut ingen evne til at reagere intelligent, men de kan ane behag og ubehag. De rækker sig efter lyset og varmen og vender sig for at udnytte de givne forhold fuldt ud. I dyreriget er tyngdeenergien i kulmination. Denne betegnelse er ikke helt det samme som tyngdekraft eller massetiltrækning. Men i Martinus' terminologi er tyngdeenergi den faktor, der ligger til grund for alt, hvad der er af fysisk natur. Og det er den faktor, der befordrer princippet at dræbe. I dyrenes verden er det at dræbe en absolut livsbetingelse. Og det er det endnu i meget høj grad i menneskets verden. Men det dræbende princip er netop kulminerende og vil herefter være i aftagende. I den udviklingsepoke, Martinus kalder det rigtige menneskerige, dominerer følelsesenergien, og humanitet og næstekærlighed vil beherske verden. Jordmennesket eksisterer endnu ikke som et færdigudviklet menneske, men er i udviklingen på vej til at blive det. I sine bøger fortæller Martinus om jordklodens udvikling og om den fremtidige verdensstat. Lidelsen og smerten er den erfaringens vej, der fører frem til medfølelse, humanitet og alkærlighed, til det fuldkomne menneske og til et fredens paradis på jorden. Kærlighed er verdensaltets grundtone. Martinus betegner altså det nuværende jordiske menneske som et overgangsvæsen imellem dyr og menneske. En sfinks, som symbolsk blev fremstillet allerede af de gamle egyptere, og som ses på Martinus' eget vægtæppe.
Martinus rejste meget. Her til Egypten og Palæstina i 1961. Ofte modtog han invitationer om at holde foredrag, og besøgte derfor fjerne steder på kloden. Island besøgte Martinus 7 gange. Han elskede rejserne og det islandske folk, men nok på grund af deres varme imødekommenhed og store tolerance. Jeg husker det godt, og vil aldrig glemme det, når jeg så Martinus og talte med ham, lærte han lidt at kende. Han lignede Jesus mere end noget andet menneske, jeg har mødt i hele mit liv. Og det var noget mærkværdigt ved det. Han behøvede ikke at sige, at det var i den bro. Nej, det var ligesom om han havde kendt ham, og det var mere. Jeg syntes, som han havde indlevet sig den personlighed, Jesus var. Og hvad han sagde, så var det som om Jesus sagde det selv. Det syntes jeg så mærkværdigt, at det glemmer jeg aldrig. Martinus Institut finder vi på Frederiksberg. Her er foredragssal, forlag, administration, og herfra udgives tidsskriftet Kosmos. På første salen står Martinus' lejlighed endnu, som den var, da han forlod den fysiske verden. Den skal senere være museum. Instituttet sikrer bevarelsen af Martinus' værker, uændrede som de foreligger fra hans side. Instituttet oplyser om disse værker ved at gøre dem tilgængelige for interesserede, som vil studere og forske i kosmologien. Instituttet værver ikke medlemmer, og der findes ingen forening, man kan blive medlem af. Martinus kosmologi er frit tilgængelig for enhver. Der eksisterer naturligt et vist åndeligt fællesskab mellem de interesserede, men ingen sammenslutning, som skal udbrede kosmologien. Martinus boede på Mariendalsvej i 38 år. Ikke i ubemærkethed, for her kom mange mennesker for at høre ham fortælle om kosmologien. Og når han ikke er særlig kendt i Danmark, er det fordi han undgik alle former for offentlig opmærksomhed omkring sin person. Martinus var et meget tolerant menneske. Han var fuldstændig klar over, at ikke to mennesker er ens. Og at det ikke i længden lader sig gøre at opstille fælles livsmønster for mennesker på forskellige udviklingstrin. Det var naturligt for ham at være vegetar. Han nød hverken alkohol eller tobak. Og hans indstilling til omverdenen var helt pacifistisk. Der er ingen fordømmelse, og der dikteres ikke bestemte levemåder. Martinus påviser konsekvensen af forskellige tænke- og handlemåder. Og derudfra kan man selv vælge, hvordan man vil leve sit liv. Udviklingen fører frem til, at vi skal blive selvstændigt tænkende væsener, der selv kan tage stilling til alle livets problemer, uden afhængighed af autoriteter, dogmer, forskrifter og lignende. Der findes ingen fortabte sjæle, og vi vælger selv den vej, vi ønsker at gå for at komme frem i udviklingen. Nogle veje er mere besværlige end andre, men alle kommer frem. Den 8. marts 1981 forlod Martinus den fysiske verden. Ved bisættelseshøjtideligheden i Tivolis koncertsal den 29. marts medvirkede Michaela Petri-trioen og skuespillerinden Ellen Malberg. Hun læste det efterskrift, hvormed Martinus sluttede sit hovedværk. Kære far,
Jeg mærker din underfulde nærhed, når jeg retter mit blik ud i rummets umådelige dyb. Og du gennem tusindtallige stjerners bål opruller for mig, hvorledes du gennem deres stråler har kærtegnet vor klode i fortiden som i nutiden. Og at de stjerner, der i dag lyser vor lille verden så venligt i møde, er de samme, som har strålet over historiens mange små og store kulturs tilblivelse, blomstring og undergang. Ud fra nattens mørke har du banet dig vej ind i den ensomme astronoms modtagelige ånd, og der afslørede de første elementære begreber om din evige visdom. Du lod ham ane dine store dybder, dit umådelige rum. Du lærte ham, at hans egen verden var en stjerne i rummet, bevægende sig i mægtige baner efter evige love. Du lod ham analysere solens stråler og lyset fra fjerne verdener, fra funklende sole i en sådan mangfoldighed over et sådant horisontområde, at hele panoramaet blev til lysende tåger, fortabende sig uden for tidens og rummets grænser, efterladende sig i ham de første svage evner til at tænke dine gigantiske tanker efter. Du har ladet mig se, at ikke et eneste væsen bliver svigtet eller kan blive mislykket i din guddommelige plan. Din ledende hånd er over hvert eneste væsen, hver eneste gudesøn. Du er hos ham i mørket. Du er med ham i hans lidelsesepoker, selvom han ikke aner eller forstår din nærværelse. Du er den ild i hans indre, der får ham til sejrigt at opstå af primitivitetens mørke og kulde, for at lade ham lyse og funkle din visdom og kærlighed ud over alt og alle. Således har du ført alle de væsener igennem dommedagens eller Ragnaroks mørke sfære, der i dag befolker dine højeste lysregioner. Og således er du i dag i færd med at føre alle mennesker ud af jordens mørke eller lidelsesfære og ind i dine lysregioners strålevæld.